Vi skal lave noget grød. Jeg laver det grød af en blanding af havre, byg, og så to slags hvedesorter, som er emmer og enkorn. Og det er sådan en lidt grov grød, som man kan se her. Men ikke hele korn. Og det er en del korn, og så er det to dele vand, og så lidt salt. Og det koger jeg op først. Men det er kogt som en sød grød. Sød forstået på den måde, jeg putter lidt forskellige frugt i det. Lidt æbler og lidt tørrede frugter. For at give noget smag. Altså det skal koges op, og så skal det koge i cirka 20 minutter. Men mens det kommer i gang med at koge op, så tager jeg lige og ordner mine æbler, som skal i. Selvom det er en sød grød, så putter jeg salt i, for salt det er forstærker, altså også lidt en smagsforstærker. Nu er det her sådan nogle nye, moderne og lidt vandede æbler. De vil formentlig koge fuldkommen ud i grøden. De æbler, man har haft dengang på den her årstid, hvor det har været gamle gemme æbler, eller muligvis, man kan også gøre det, man har haft tørrede æblerne. De har været helt, helt anderledes. Hvis man kan få fat i for eksempel Bell Bosker, når man laver det her. Det kan man ikke altid. Så er det noget af det, der er rigtig godt til grød og til andre ting. Fordi den der har lidt smag. Jeg putter lige lidt i. Det er alt efter, hvor meget man vil have. Man putter i. Og så er det bare at lægge låg på og vente til det er færdigt. Men husk, let låg en gang imellem og så lige røre rundt. Nu er min grød færdig. Som I kan se her, det er en ret fast omgang. Det har mættet godt, det her. Det er en sød grød, som er med æbler og tørrede frugter i. Nu har jeg brugt friske æbler. Man kan faktisk bruge æbler, som er tørrede året før. Så hælder vi lige en lille smule honning over. Hvis man har det. Man kan også putte lidt nødder på, hvis det er det, men der er ret meget nøddesmag i de der, når man bruger korn på den måde. Så det behøver man faktisk ikke. Så nu er grøden faktisk færdig, og lige til at spise.